Jeg vil ønske, der var noget, vi kunne gøre. Det er ikke jeres skyld, at teateret ikke løber rundt. Jeg er bare bekymret for, hvor vi nu skal bo. I må ikke flytte. Jeg vil ønske, at der for alt i verden var noget, jeg kunne gøre ved det, mit barn. Jeg kommer til at savne dig, Granja. Jeg kommer også til at savne dig, Agnes. Min allerste bedste ven. Nej, Agnes, du må ikke græde. Du er min allerste bedste ven, Granja. Ja, det er en værre suppedags, vi har med. Suppe? Nu? En suppedags, Cornelia. Et udtryk, der bruges til at beskrive en uoverskuelig, uigennemskuelig situation. Ja, det er Lilla. Ja, hej. Jeg kommer også til at savne dig og din risengrød. Jeg kommer også til at savne dig, mit barn. Tak fordi du tager det så godt af hendes mor. Det var så hyggesomt. Og dig, Cornelia, dig og din latter. Lige på mor søde Agnes. Skyld, at jeg har været sådan her. Jeg har ret, jeg aldrig har snakket med mennesker før. Jeg er jo i virkeligheden meget fredelig og sød. Det var borgmesteren. Borgmesteren? Ja, borgmesteren han har givet tilskud til teateret. Vi har fået kulturstøtte. Nej. Han synes simpelthen, det var værd at opretholde. Så kan nisserne jo blive boende. Så bliver det jul alligevel. Så bliver det boende, altså. Så bliver du boende alligevel. Det er det bare godt. Hvor er det dejligt. Så kommer det hele på julen igen. Jul? Jamen, det er jo juleaften i morgen, og jeg har ikke pyntet op, eller bagt julekager, eller pyntet træ, eller købt træ. Og gaverne! Jamen, jeg har slet ikke købt gaverne. Det skal vi nok finde ud af. Hej, mor. Ja, jeg ringer bare lige for sådan at høre, hvordan det går, og så måske også for at sige, at vi kommer nok ikke juleaften i år. Nej, der er ikke sket noget. Vi har bare fundet nogle venner, vi skal være sammen med. Ja, mig og Carsten, vi har fundet sammen igen. Eller det vil sige, ja, vi har så. Og det går rigtig godt. Tak, mor. Men der er også lige en ting mere, mor. Det har ikke lige fået købt de julegaver, der. Det har simpelthen været en stresset måned. Det er jo rigtigt. Så sender jeg en masse juletanker til jer. Men du var jo hilse rundt omkring dig og ønske dem glædelig jul. Ja, det gør vi, mor. Jeg elsker også dig, mor.